Kong Lear er et stykke om at miste alt. Lear er en britisk sagnkonge fra den tågede fortid. Og i Shakespeares version af stykket, der har han besluttet sig for at dele sit rige mellem sine tre døtre, fordi han er træt af kongemagtens tunge pligter. Så det er hans ældste datter, Goneril, den mellemste datter, Regan, og hans yngste yndlingsdatter, Cordelia, der skal have hver deres tredje del af riget. Men inden de kan få deres arvelod, så skal de fortælle ham, hvor meget de elsker ham. Og Goneril og Regan, de overgår hinanden i hykleriske fraser om, hvor fantastisk meget de holder af ham. Og at det er han meget tilfreds med, og da det så bliver Cordelias tur, så siger hun, at det kan hun ikke, det bliver hykleri. Hun elsker ham så meget, som hun bør. Og ikke mere. Så bliver han rasende og landsforviser hende, og deler hendes lod imellem de to andre døtre. Hans eneste betingelse er, at han skal kunne bo hos de to søstre på skift, med et følge på 100 riddere, og så skal han beholde sin kongetitel. Men efterhånden så nægter de ham alt, og det ender med, at han flakker rundt ude på heden i forfærdeligt uvejr, kun ledsaget af sin hofnar og sin trofaste tjener, Caius. Caius er i virkeligheden jarlen af Kent, den eneste hofmand, som sagde fra, da han forjog Cordelia, og han er også blevet landsforvist af samme grund. Men han er vendt tilbage for at tjene den gamle konge. Så Kents eller Caius' trofasthed, den varer livet ud. Da Lear er blevet ribbet for alt og for hele sin værdighed, vender Cordelia tilbage. Hun er blevet gift med kongen af Frankrig, og hun kommer nu ind i landet med en hær for at erobre det tilbage fra de onde søstre. Men hun bliver taget til fange og lider nederlag. Der er en sidehandling i dramaet, og den bliver vigtig her. Den drejer sig om jarlen af Gloucester og hans to sønner, den ægtefødte Edgar og den uægtefødte Edmund. Edmund misunder Edgar alt det, han har, hans rang, hans status, og han pynser på at overtage alt det, som Edgar har. Og det lykkedes ham faktisk at få udmanøvreret Edgar og sendt ham på flugt. Samtidig nærmer han sig selv magtens tinde så meget, at han bliver både Goneril's og Regans elsker, og han er tæt på at overtage hele magten. Det er ham faktisk, der giver besked om, at Cordelia i fængslet skal hænges. Men så begynder hans intriger at give bagslag, fordi Goneril og Regan gør det af med hinanden i jalousi. Den ene forgifter den anden og dolker sig selv. Og Edmund taber så i en tvekamp til Edgar, der er kommet tilbage og må opgive alle krav på riget. I sidste akt, hvor personerne slår hinanden af brættet ligesom i et skakspil, så kommer den gale konge ind med den døde Cordelia i armene. Han er helt fortvivlet, og han dør af svækkelse eller af sorg eller af begge dele. Kong Lear er en tragedie, og det er nok den mørkeste og tungeste, som Shakespeare har skrevet. Kongen tager fejl af sine børn, ligesom Gloucester gør. Han fraskriver sig alt, og må til sidst forlade denne verden lige så besiddelsesløs, som da han kom. Man kan sige, at det er en understregning af det gamle ordsprog om, at du kan ikke tage det med dig. Men Shakespeares Kong Lear er jo ikke nogen moralsk pegefinger. Den handler om meget dybere ting, den graver meget dybere ned i sindets tilskyndelser og drifter og stiller spørgsmålstegn ved, om man overhovedet kan leve fornuftigt og handle efter fornuften, når man har magt at udøve over andre mennesker. I den berømte scene ude på heden i uværet, og der er jo ingen grænser for, hvad moderne film- og teaterproduktioner kan få op at stå her af uvejr og plaskende regn og torden og lynild. Der ser vi Lear, som anråber de himmelske magter om hjælp og om hævn og om retfærdighed, men det hjælper ikke. Den scene har talt til mange i tider, hvor verden synes at være på katastrofekurs eller vitterligt er det. Der kan tolkes en afgrundsdyb nihilisme ind i billedet af Lear. Men andre har valgt at se ham som en offerfigur, der gennemgår en renselse ved at miste alt, miste sin værdighed, miste alle illusioner om, hvem han er. Så han til sidst står lutret tilbage og kan dø i fred. Eller måske er Lear bare en tåbelig gammel mand, som han selv kalder sig på et tidspunkt. Hans nar, som
er den eneste af Shakespeare's narrer, der er sat ind i en tragedie og ikke i en komedie, som de andre er, er faktisk ikke særlig morsom. Men han bruger sin narrefrihed til igen og igen at fortælle Lear, at han opfører sig narragtigt. Så der er en kontrast her i stykket, som bliver fremhævet gang efter gang. Hvem er Lear egentlig? Er han en konge, eller er han bare en nar? Kong Lear er måske det stykke af Shakespeare, der giver mest rum til lange analyser og filosofiske fortolkninger. Det er også det stykke, der viser, at tingene er uløseligt forbundet med hinanden. Hvis man rykker bare en lille smule ved fortolkningen af en af personerne, så flytter de andre sig også, ligesom mønstret i et kaleidoskop. Og bedre kan det sådan set ikke siges, at vi alle sammen forbundet med hinanden, vi hænger alle sammen sammen, og man kan ikke bare nøjes med at være den, man er. Det er et svært stykke at se, og det er et svært stykke at læse, men har man først fået hul på det, når man først er kommet ind i den her mørke verden, så slipper det aldrig ind igen.